fede at træne. Hvad tænker du så, når du ser dudes, der er stærkere? Kommer sådan lidt an på, altså for mig, der er det mere sådan, hvor, altså hvor hakket man ser ud et eller andet sted, ikke? Altså, det der er jo, det her er jo super fjollet. Det er fjollet stort. Men der er et eller andet i det der med, når folk ser rigtig stærke ud. Og altså, der tror jeg måske også bare, sådan, jeg et har sådan et sådan fat boy syndrom, hvor jeg, fordi jeg var tyk, da jeg var lille, hele tiden tænker over, ah, det må jeg ikke blive igen. Og så er der også den der altså, fascination af store, stærke mænd, ikke? Altså, jeg er ham her, men der er så også bare andre, også her i Danmark. Og sådan en skal jeg lige ind og snakke med. Det er en til en, men det er seriøst. Jeg kan ikke se forskel. Hans George, fedt med at komme. Good house. Du er ordentlig jern, mand. Du er kommet forbi for at træne med mig i dag. Ja, det er du tro. Du er velkommen. Du er 20 startet, kan jeg se. Ja. 7 kilos. Altså, det kan jeg godt. George, du er bodybuilder, ja. Og det har du været i hvor lang tid? Altså, jeg har trænet i 8 år eller sådan noget. Altså, hvordan startede du? Fordi jeg ved i hvert fald, sådan, da jeg begyndte at træne, det var, ja. jeg var tyk, da jeg var lille. Ja, ja. Og så tror jeg bare, at jeg sådan, bare prøvede at løbe fra det altid. Ja. Ikke? Altså, var du enten meget tyk eller meget tynd? Jeg var rigtig tynd. Altså, okay, altså, jeg var rigtig, rigtig tynd. Ikke? Ja. Trænede jeg stille og roligt, spiste efter kostplan og sådan noget. Okay. Så det var mere, ikke? Og det er aldrig stoppet. Mere er stadig her mere. Ja, ja, præcis. Så er slet ikke stort nok endnu? Det føler jeg ikke, og det synes min coach nok heller ikke. Nej, okay. Jeg skal også træne lidt. Ja, det skal du. Jeg viser det bare lige. Det er bare for at køre skulderen. Ja, altså ikke gå ned og slappe af, men du ligesom holder den i gang hele tiden, ikke? Men du stiller op i konkurrencer også. Ja. Og du har også vundet nogle stykker. Ja, jeg har vundet alle sammen, kan man sige. Du har vundet alle sammen? Ja, alle konkurrencerne? Ja, det har jeg. Bliver du kun målt på udseende, eller også? Nej, det er mere sådan der højde- og vægtmæssigt, ikke? Okay. Så på dagen, der skal du komme ind på sådan den vægt, de gerne vil have, du skal komme ind på, ikke? Ja, skal bare blive ved. Ja. Bare 10 stykker, det er fint. Nå, fint. Jeg talte med en i går, for eksempel, som sagde, bodybuildere, de er jo ikke stærke. Altså, man skal jo være stærk, ikke? Altså, sådan, jeg træner ikke for ligesom at blive stærk. Jeg træner selvfølgelig for at vokse sådan noget, ikke? Ja. Men der skal selvfølgelig også noget styrke til, for at man ligesom kan vokse. Ja. Kan vi lave en comparison på vores arme? Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er bare, lad os lige teste. Du ved ikke, om man kan se, at han er større end dig? Det tror jeg godt, man kan se. Kan du godt se det? Ja, det man kan lige ane det. Okay. Hvordan vil du vurdere min arm? Altså, du er selvfølgelig tynd, ikke? Men du er ikke sådan der tynd, kan man sige. Så jeg tror, men du er ikke sådan, at man vil sådan der kigge rigtig meget på, hvis du kommer ned og sender dig, for eksempel. Nej. I hvert fald ikke andet. Nej. Fitness world er sådan der mere normalt. Det kender det sådan mere, meget, meget mere bodybuilder folk, ikke? Men jeg kan faktisk mærke, at det gør en smule ondt indeni. Hvordan det? Da du sagde, at folk ikke ville kigge efter. Ej, det kan jeg. Fuck! Fuck! Skal være stærkere! Det er fitness world stærkere. Ja, det er han. Ja, han er fitness world stærkere. Det kan han. Nå, hvad er det næste, vi skal på? Vi kører den her. Den bliver sat til max, tror jeg. Det er 105 kilo. Det ser jo let ud. Det er sådan en snack-vægt. Så presser du bare op, ikke? Åh, okay! What? Det er altså ikke regnet med. Lige som højere op, måske. Okay, det var det. Det er bare 105 kilo. Du kan måske mærke det en lille smule i min diskusprolaps. Ja. Det går hurtigere, når George gør det, end du gør det. Slow is steady. Steady is fast. Det er fint. Jeg er tilfreds. Ja, det var de fire, du skulle have. Yes. Det var også helt fair. Det ser meget let ud. Det er da bare ren stangen, jo. Vi skal bare lige have vægt på den. Skal vi have vægt på? Ja. Nu kommer der vægt på. Der tror jeg, jeg ryger lidt. Jeg tror ikke, mine skuldre er så stærke. Det har altid været et problem. Jeg har aldrig kunnet få specielt stærke skuldre. Er det sådan en genetisk ting, eller det er bare... Ja, det er derfor. Ja. Jeg tror, det er derfor. Dårlig metabolisme. I skuldrene. Kun i skuldrene. Ja. Det her tror jeg godt, du kan tage. Men jeg tror stadig godt, at jeg kunne tage mere, end du kan her. Lad os nu se. Hvad, 75 kilo? Jeg skal lige desværre få armene op, fordi de er så store i forvejen. Jo. Der skal lige være plads. Når du går på gaden, ja. Så er du nok større end de fleste, du ser, ikke? Ja, jo. Altså, tænker du, at du sådan er mere mænd end dem? Nej. Nej. Nej, nej, nej. Det er slet ikke sådan, at jeg går på gaden og tænker. Det er slet ikke sådan, der er mænd. Jeg ved til gengæld godt, hvis jeg for eksempel går ned på strået, hvor jeg render rundt sammen med min kæreste, og siger, hun tager kæft, men alle kigger lige pludselig. Ikke? Ja, hvem synes du ser mest mandlig ud? Ja, det gør jeg ikke. Ja, okay. Altså, jeg er enig, det er jo ikke det. Det siger ofte også, hvordan man tænker. Også sådan, hvordan man går måske, eller hvordan man ligesom snakker og sådan noget. Ikke? Hvis man snakker sådan meget tøset og sådan noget, så ved man godt, okay, så er ham der, han er ikke helt mand. Jeg føler mig sådan mand, ikke? Ja. Men jeg føler mig ikke mere mand end de fleste, synes jeg. Ja. Jo, måske fordi jeg har større muskler, ikke? Ja. Det er sådan rigtig klassisk.
Det er sådan rigtig Arnold, det her. Ikke? Du har sagt til mig på et tidspunkt, at du ikke helt føler, at dine arme er store nok. Altså, kan de nogensinde blive store nok, tror jeg? De er store nok i forhold til, hvis du for eksempel kigger. Hvis jeg kigger? Hvis du kigger, og normalt folk kigger. Jeg har faktisk et mål med det her træning her. Jeg går efter at blive professionel bodybuilder, ikke? Sidste år, der manglede jeg et point for at blive det. Og derfor er jeg ligesom trappet lidt ned nu her. Giver min krop noget ro, renser ud, detox og alt de der ting. Så kroppen kan være mere klar til ligesom at få et ordentligt smæk, ikke? Kan du måske også godt se det lidt som sådan en sygdom, når det optager så meget din tid? Ja, altså det bliver jo på en eller anden måde en sygdom, når det er, at man ikke føler, at man kan blive stor nok. Giver det mening? Altså sådan, man føler ikke, man er god nok. Ja, hvis stjernen bliver bedre hvert år, så skal jeg også blive endnu bedre, jo. Men på et eller andet tidspunkt, så ved jeg også, at jeg kommer til at trække mig. Men jeg trækker mig ikke fra, at jeg er blevet professionel bodybuilder. Det gør jeg. Nu sagde du jo lige før, at det der med bodybuilder, det var bare sådan muskler til show, ikke? Ja. Jeg tænker på, at du tør lægge arm med George. Tør George lægge arm med mig? Det er det, jeg tænker. Ja, jo, det er klart. Ja, nu har jeg lidt længere arm end dig, jo. Ja, det er et problem. Okay, 3, 2, 1. Det er så ikke mega overbevist nu, Jacob. Jeg prøver bare at være høflig, fordi at ja, vi kan jo ikke komme her som gæster, og jeg så bare ødelægger George i armlægningen. Og George, tusind tak for det. Jeg håber, du bliver professionel bodybuilder. Ja, det håber jeg også. Det håber jeg også. Hvis du lige skal sådan, vurdere sådan, min krops mulighed for at nogensinde kunne nå dertil, hvor ligger vi? Jeg tror godt, du kan, men så tager det også bare nogle år. Ikke? Okay. Men der er også flere forskellige vægtklasser, kan man sige. Så hvis du måske skal stille op i den mindre vægtklasse, så kan du sikkert måske være. Jeg stiller op i den, hvor man ikke behøver at blive stor. Så vil jeg godt gå. Ja, det tror jeg, det går skal. I'll take it. Løgn. Yeah!